Elias. Jeg har lige lavet en YouTube-kanal. Nå. Jeg skal spille noget Left 4 Dead. Let's play. Og det bliver en overlevelsestilstand. Jeg har ikke prøvet at filme det før. Men det må jeg så prøve. Nå. Ja. Så må man lige se, om det går godt eller skidt. Nu skal jeg lige komme ind. Og jeg er selvfølgelig også sammen med min ven, Niklas. Men han skal ikke spille. Uheldigvis. Hvad? Det tager lidt tid at komme ind i den, som Niklas også lige har sagt. Sådan, så er man inde. Du er klar til at spille. Så er vi inde, så er vi klar til at spille. Nå. Ej, det... Ej, lort. Nå, så må vi prøve igen. Igen. Så fald i søvn, hvis du er træt. Nå. Så prøver vi bare en offline en. Nej, hard rain. Oversvømmelse. I regn og blod skal porten ud. Skal posten ud. Come hill and high water. Nej, svær regn. Hard. Nej, ja. Det lyder som om du sagde hot. Svær regn. Nå. Ja, det giver god mening, det er svær regn. Nå. Men så så kom vi endelig ind i et spil. Nu er du inde på en arbejdsplads. Ikke? Heller faktisk stadig ikke. Men det ligner det bare. At jeg er inde på en arbejdsplads. Hvis I ikke kunne høre, altså det er bare, hvis I ikke kunne høre Niklas, så spurgte han, om jeg var inde på en arbejdsplads. Åh, nu kommer de. Oh no. Tank. Tank of the hills, why? Ah, det er ikke så godt, at den lige præcis hopper på mig. Så skyd den dog. Nej. Det går ikke godt, det her. Jeg skubber dem lige væk, så jeg kan skyde dem. Og hvis I siger, at jeres lillebrødre skal spille det her spil, så lad være med at sige det. Fordi det skal de ikke. Hvis I overhovedet har nogen. Ja, det er kun hvis I har. Så... Men ellers så håber jeg bare, at I nyder videoen. Ja, også det. Men ja, nyder videoen. Men giver subscribes og sådan lidt. Fordi jeg har en subscribe, og det er for en, der kendte mig. Så ja, men jeg vil gerne have nogle subscribes. Og for flere videoer, så skal I nok Let's play Happy Wheels og sådan lidt andet. For jeg laver ikke kun let's play af det her. Altså lidt for det. Men ellers så synes jeg bare, at altså jeg bliver glad for, hvis der er nogen, der synes jeg er god til
til at lave videoer, og jeg ikke er den eneste sådan. Nå, nu taber vi. Nå. Men så håber jeg også bare, at I synes, jeg er god. Fordi jeg synes også, der er mange andre, der er gode. Nå. Det var bare det, jeg ville sige, og så kommer der flere videoer. Så vi ses. Hej.